Jeg er født og opvokset i Silkeborg. Grunden til, at jeg flyttede til Aarhus i sin tid, for en 5 års tid siden, det var fordi, at det var nemmere at få job derude, og transporttiden var for lang imellem Silkeborg og Aarhus. Så grunden til, at jeg flyttede tilbage, det er simpelthen fordi, at det blev nemmere at komme frem og tilbage nu. Den kommer til at betyde noget mere tid sammen med min familie og mine venner. Det kommer også til at betyde kortere kø og kortere transporttid mellem Aarhus og Silkeborg i forhold til mit arbejde. Så det er sådan helt basis, hvad den kommer til at betyde for mig. Det er ved at være træls at holde kø. Så lige rundt regnet på omkring en 10 minutter hver vej, så det er vel en 15-20 minutter hver dag. Og jeg kører altså hver eneste dag, 5 dage om ugen. Det er en dejlig rolig by, det er en stille og rolig. Der er sådan lidt mere fodfæstet her i Silkeborg i forhold til, hvad der er i Aarhus. Det er meget travlt. Billigere boligpriser, blandt andet. Men jeg kommer også tættere på mine venner og familie, helt sikkert.